Og som vi kan se her, har vi så havnen med bolværket, der skal fornyes. Og vi har en, der skal ud og fiske. Og så kommer han ind til hest. Og vi kigger lige en gang over til Golan højderne. Og ude i kanalen kommer der et skib. Og der er jo så Linde. Og der er jo så Ino. Og med det og et par både i vandet. Vi tager lige et kig herhen omkring. Og som vi kan se her, har vi så havnen med bolværket, der skal fornyes. Og vi har en, der skal ud og fiske. Og så kommer han ind til hest. Og vi kigger lige en gang over til Golan højderne. Og ude i kanalen kommer der et skib. Og der er jo så Linde. Og der er jo så Ino. Og med det og et par både i vandet. Vi tager lige et kig herhen omkring. Der er livlig aktivitet, kan vi se. Stadigvæk.